Yes, god aften. Jeg behøver sikkert optage. Hvad jeg laver, det er så spændende af mit liv, altså heller ikke. Men jeg har tømt hukommelseskortet på det her åndssvagt dårlige kamera. Og der er 6 videoer, så jeg vil lige spise en ostebolle. Klokken er 10:06. Så er det snart tid til nyheder. Jeg tænkte på at lige spise en, en ostebolle, mens jeg sidder og skal klikke der flere hundrede gange. Så er jeg ikke færdig med det her. Jeg kan godt spise sådan en der mere. Så lige tage sådan en ostebolle og putte den anden i køleskabet. Kan også godt holde sig til morgen. Så jeg trænger til at ligge ned. Derfor jeg går, så jeg har lidt ømt i ryggen. Det er fordi jeg ligger der så mange år, har jeg ligget den seng i hjørnet der. Så jeg vil lige få uploadet alt det her mange videoer. Så med de her så åbenbart de her proteinboller. De bløde i det, og der er sådan en stor flade, god til ost og skænk. Og lige lægge ost og skænk imellem der. Men det bliver svært for mig at spise på flere tænder, der knækker. Der er tænd mere på mig ud. Det lød et ordentligt knæk, der tykkede på det der slik i går. Men der er 10 minutter i, og 6 nu. Jeg vil lige forordne det der, så jeg kommer tilbage i sengen.